lort til for mig. Hvor fanden skal jeg bruge en penge til deres gave? Ja, det er i hvert fald godt at komme hjem til kære hjem. Vi ser. Julekuglen. Jeg kommer med en julekuglen. Og julekuglen. Julekuglen. Og jeg mangler fisefedt. Gertrud? Ja? Er det der overvågningskamera tændt? Ja, det tror jeg da. Og det er ikke noget med, at det ligger sig selv på YouTube, vel? Ja, hvorfor?